Jeg vil bevise formlen til bestemmelse af konstanterne a og b for en eksponentiel sammenhæng ud fra to givne punkter på en graf. Og på den her graf, så har vi, som jeg sagt, givet to punkter, som er x1, y1 og x2, y2. Og som vi kan se på den her tegning, går grafen gennem hver af punkterne, så vi kan opstille to ligninger. Og vi kan ligne y1 i lig med b gange a i x1, som vi skriver ud fra vores generelle form for eksponentielle funktioner, som der står her. Og så har vi den anden ligning, y2 lig med b gange a i x2. Det vi gør, det er så, at vi isolerer b i begge ligninger. Og for at isolere b, så dividerer vi b på begge sider af lighedstegnet. Så i den første kommer til at stå y1 divideret med a i x1 lig med b. Og i den næste kommer der til at stå y2 over ax2 lig med b. Og når vi har to udtryk, der er lig med b, så må de altså også være lig med hinanden. Så når vi har det her, så isolerer vi a. Så vi har y1 gange med a i x2 over a i x1, som er lig med y2. Her har vi bare divideret a i x2 over på den anden side af lighedstegnet. Det vi gør bagefter, det er, at vi dividerer y1 over på den anden side af lighedstegnet, så der kommer til at stå a i x2 over a i x1 lige med y2 over y1. Når vi har to potenser divideret med det samme grundtal, så bruger vi potensregnereglen, som siger, at vi gerne må minuse eksponenterne med hinanden. Så der kommer til at stå a opløftet i x2 minus x1 i lige med y2 over y1. Det vi gør nu for at fjerne eksponenten her, det er, at vi tager kvadratroden på hver side af lighedstegnet, så der kommer til at stå, og kvadratroden går ud med eksponenten, så der kommer til at stå a i lige med den x2 minus x1 rod af y2 over y1. Og det er så formlen for konstanten a. For at finde b, så har vi stadigvæk vores formel for det ene punkt, som var y i lige med b gange a i x1. Og så gør vi bare det, at vi dividerer b på begge sider af lighedstegnet. Så der kommer til at stå b i lige med y1 over a i x1. Og det er formlen for at finde konstanten b.